A. Sømmer S. blev startet af min farmor og farfar, Karen og Axel Sømmer. De startede ud med at levere varer rundt på Nimbus motorcykler med en sidevogn på. Og så lå de og kørte rundt i hele København og leverede alle mulige dagligvarer. Det kunne være bøger, det kunne være, det var lige meget hvad, der kunne komme ned, der kørte de rundt med. Og med tiden, jamen, så kom der lidt større lastbiler, der kunne laste lidt mere, og så kom der kraner på. Axel Sømmer hedder min far, som så har drevet virksomheden i nogle 20 år, og så kommer jeg så ind i min starten af mine 20'er, og har så nogle år sammen med min far, før jeg overtager virksomheden og driver virksomheden derfra. Det var det super fedt med kraner. Det er jo, når vi bliver kaldt ud til opgaver, som for eksempel lufthavnen, hvor vi hejser biler ind. Og den her, det er en, der har vi simpelthen udviklet noget udstyr og en teknik til, hvordan vi modtager alle de her showbiler fra BMW og Audi og alle de store mærker. De kommer og leverer en bil, som skal stå til udstilling i lufthavnen. Vi har fået rigtig meget arbejde ind i lufthavnen i sin tid. Blandt andet også, fordi de laver så meget udvidelse, så der har de også gjort brug af alle vores minikraner, som kører blandt andet på batteri. Og de kører sådan på sådan en speciel lithiumbatteri, så de kan holde. De har en lang arbejdstid derinde og larmer ikke. Vi havde en opgave tidligere på året, hvor vi skulle hjælpe Niels Bohr Instituttet, der havde fået leveret eller skulle have leveret helt nye scanner og noget andet specialudstyr, de skulle bruge til forskning. Og de har ikke de mest fremkommelige vilkår, når vi taler det her tunge udstyr, som også koster flere millioner. Men det specielle i det her, det var jo, at vi havde virkelig kun det her boret hul at arbejde med rent løftemæssigt. Vi kunne ikke arbejde med så meget andet rent, så det var kun det her lille hul, der var i loftet, som vi kunne arbejde med stroppen. Og det kræver altså, at teamet kan tale sammen, og alle holder øje med alting. Selv når man har håndteret udstyr til et par millioner dollars. Da vi flyttede fra Søborg til Glostrup, der gik vi fra at have 300 kvadratmeter lager til nu har vi 5.000 kvadratmeter tag, og så har vi en udendørsplads på 30.000 kvadratmeter. De udendørspladser er selvfølgelig også brugt til, hvor lastbilerne holder sig. Vi modtager eksportlastbiler fra det meste af Europa næsten hver dag. Og det kræver lige lidt tilvænning, men nu er vi ved at have styr på det, og det har også igennem krisen faktisk været en rigtig god synergieffekt til vores lastbiler. At vi havde det her lagertil, der var med til at føde lastbilerne med gods, så de kunne køre noget ud. Og sådan helt kort fortalt, så er det så vores historie, og mit navn er så Kim Sømod, og jeg sidder som direktør i selskabet i dag.